Rigtig hjertelig velkommen til den allerførste udgave af Angora by Night. Jeg hedder Esben, og hver eneste mandag aften, så kommer jeg til at sidde i det her studie og præsentere aftens program. Vi sender også tirsdag og onsdag, og der er det så mine to venner, Rune og Simon, som vil være værter. Og hvad går det her program så ud på? Altså, det er noget med, at der står en stol der, og så kommer der nogle forskellige gæster ind. Spændende personer, der har nogle sjove historier. Og derudover så vil der være en masse indslag ud fra den virkelige verden. Og jeg vil egentlig bare gå videre med at præsentere aftens gæster. Og den første, jeg vil præsentere, det er ham her. Han hedder Silvian Augenthaler. Han er oprindeligt tysk, bor her i landet. Og han har en helt utrolig solstrålehistorie, som han vil komme og dele med os. Og så får vi besøg af ham her. Han hedder Ivan Ravn. Og han har været så uheldig. Han har haft brækket sin hånd 140 gange i sit liv. Og det er jo også en lidt usædvanlig historie. Og han er faktisk vores første gæst, så jeg vil bare starte med at sige velkommen. Ivan Ravn. Du skal ind gennem døren derovre. Ja, den vej. Skal ind gennem døren derovre? Ja, ja, ja. I rundt om hjørnet der. Ivan Ravn. Hej. Sæt dig ned. Du er godt, du er kommet. Ja. Du har jo en meget speciel historie. Og det er, at... Det er hånden. Det er hånden. Det er den berømte ja. Hånd. Ja, det er så. Som simpelthen har været brækket... 140 gange. 140 gange. Ja. Det er jo exceptionelt mange gange. Det er de første, der overhovedet har prøvet at have brækket hånden én gang. Det er det. Hvordan har du dog båret dig ad med at brække hånden så mange gange? Det er, fordi jeg er en uheldskat. En uheldskat? Det er en uheld. Ja. Det er simpelthen ren uheld. Ja. Din hånd er ikke bygget specielt skrøbeligt, eller? Nej, det tror jeg ikke. Altså, min mor sagde altid, at du har en skrøbelig hånd, Ivan. Ja. Så den er lidt... Den er lidt tingeltangelagtig. Der er lidt noget tingeltang. Ja, det må den også næsten være, siden den kan brække 140 gange. Ja. Den har nærmest været, du fortalte, at den har været konstant brækket, siden du var 4 år gammel. Ja. Er det et rigtigt tv-kamera, det derovre? Det er det, ja. Ivan, jeg skal høre dig. Du må have en masse historier om den her hånd. Det er derfor, jeg satte kryds på hånden. Skal jeg lige holde op til tv-kameraet, så de kan se, at der er et kryds på. Det er fordi, så husker jeg at fortælle historien, for jeg ved, den her type, de bliver altid glade, når jeg fortæller den. Ja, jamen, jeg skal nok hjælpe dem. Om hvor mange gange jeg har brækket hånden. Ja. Kan du for eksempel fortælle en historie? Om, jeg kan godt tænke mig at høre... Hvordan jeg brækket første gang. Ja, første gang for eksempel. Det var første en god idé. Første gang, det var fordi, jeg faldt ned fra en halmballe af. Faldt ned fra en halmballe, 4 år gammel. Og landet på hånden. Brækket hånden. Ja. Den mest spektakulære måde, du har brækket hånden på, hvad har det været? Det tror jeg, det var dengang, hvor jeg var ude at fiske, og så fangede jeg her, det er en sild. Og så slog den med halen, sådan jeg brækket hånden. Slog den. Det var simpelthen halen, der... Ja. Der slog på hånden. På hånden, sådan den var rækket. Og der kom i gips igen. Ja. Og mor hun sagde, at han skrøbelig hånd, Ivan. Ja. Det er jo en skrøbelig hånd, du har. Der var en gang, hvor den sagde fast i morfars mund. Nå. Hvor han hævslede ind, så den brækket. Den sad fast i hans mund? Hvordan var den kommet derind? Det sagde han, jeg skulle. Jeg kunne have slik på den. Det er jo den leg, vi leger. Lad os gå videre til en anden historie. Mormor. Morfar. Ja, ja. Vil du gøre noget særligt for at prøve at undgå, at den brækker i fremtiden? Jeg vil lade være med at stikke den ind i alle mulige steder. Det er nok en god idé. Mor siger, at jeg skal lade være med at gå og stikke den ind i alle mulige ting. Ja. Godt. Ham derovre, han filmede hele tiden. Ja, han filmer programmet. Det er et rigtigt tv-program, det her. Det er et rigtigt tv-program, ja. Ja. Men Ivan, jeg vil ønske dig held og lykke med hånden. Ja. Og så håber vi, at den holder i fremtiden. Ja. Ah, du brækker den. Ej, nu brækker den. Er den nu brækket igen, eller hvad? Ja.
kan jeg gå hjem. Jamen, det er du selv ude om, så. Nu bliver mor rigtig rasende på mig igen. Så brækker hun op den anden hånd. Så må du smutte ud og få noget lægehjælp. Få noget æde. Tak fordi du kom, Ivan Ravn. Selv tak. Ja? Kan jeg tage en af de her blade med? Ja, så er du bare... Din hånd er jo ikke brækket, når du kan holde på det blad på den der måde. Jo, den der kan jeg ikke holde med, den hånd der. Kun holde med den her hånd. Det var Ivan Ravn. Jeg tror lige, vi snupper et indslag, og så er vi tilbage med den næste gæst. Hvad er det for et indslag, du skal se nu? Det kan du se her. Nå. Ja, det var så et lille indslag. Nu skal vi egentlig videre til vores næste gæst her i programmet, Silvian Augenthaler, men der er sket noget lidt uforudset. Vi har fået besøg af... Ja. Sune Witzel, ja, som ikke rigtig Nej. Vil gå. Så Sune, hvad er det? Men det er fordi, jeg sad derhjemme og så programmet, og så fik jeg den idé, at det er skide godt, at det er skide god mulighed for at sende, efterlysninger afsted. Ja. Fordi jeg har nemlig brug for at sende en efterlysning. Okay, og det så er så fisk så... jeg, så løb ja. Jeg ned hele vejen, og så tænkte jeg bare på, om jeg kunne få det sende en efterlysning. Men det må du så godt, sådan helt undtagelsesvis, så... Kom med din efterlysning også. Det er fordi, jeg har fået stjålet min snørebånd. Det er fordi, jeg har fået en ny firmabil. Så lå jeg dernede og tog en brummer her til morgen. Lå nede på bagsædet derinde og så tog en brummer. Så dengang jeg morgen op, så snørebånden, de var fandme væk. De var blevet stjålet af nogle 20 knægte. Nå da. Og så har jeg også mistet min kat, Miaulogi. Miaulogi? Ja. Okay. Så nu er det sendt. Send ud, og så kan det være, der nogen, der kan ringe ind eller ville skrive til programmet eller sådan noget, hvis det er sådan. Så kan jeg sætte mig herovre, måske og vente. Ah, kan du ikke bare gå, egentlig? Kan ikke se det, lige at vente. Så skal du være stille. Se, om der er kommet noget ind til sidst i programmet. Ja, så sæt dig derovre, og så vær stille. Ja, kan jeg tage nogle af de her? Ja, men ikke lave med så knas med dem. Så skal jeg lige her. Beklager jeg. Lad os gå videre til aftens næste gæst, Silvian Augenthaler. Goddag, Silvian, og velkommen til programmet. Sæt dig ned. Tak skal du have. Jeg har glædet mig rigtig meget til at få besøg af dig, for du har jo noget af en historie. Ja. Der er jo sket noget ret ekstraordinært for dig. Der er sket store ting for mig, ja. Det må man sige. For 2 år siden er du ude for en voldsom ulykke. En voldsom ulykke, ja. Fortæl, hvad der sker. Ja, jeg er ude i min lille indkørsel, som jeg har ved mit hus. Og jeg bukker mig ned efter avisen det morgen, jeg skal ud og tage morgen. Berlingeren, ja. Som vi siger. Og der sker så det uheldige, at der er en skraldebil, der bakker direkte ind i mig og kører hen over mig faktisk. Skraldebilen kører simpelthen? Ja, den kører hen over mig. Hen over? Ja, fuldstændig fuld skraldebil, meget tung. Ja. Og den smadrer hver eneste knogle i kroppen. Det bliver kørt fuldstændig i sænk. Fuldstændig kørt i smadret, som hvis du tog en våddragt. Ja. Det er sådan, den er helt flad og... Ja. Alle knogler er brækket. Ja, den er slap. Og du er i yderst livsfare, og så træffer lægerne så en beslutning. Og hvad er det? Jeg er så heldig, at jeg er kommet... være forsøgsperson på et ganske nyt eksperiment, som er... altså, de tager den videnskabelige forsprung, at de tager min hjerne og øjne, og så transplanterer de en ny krop over på mig, kan man sige. Altså, de flytter dine øjne og hjerne over en anden krop? Nej. De tager min hjerne og øjne og flytter en anden krop over på mig. Ja. Det er så det samme, ikke? Ja, det er... En væsentlig forskel. Ja, de har fundet en donor. Ja. Heldigvis var der en donor fra Norge, som var erklæret hjernedød. Ja. Han havde fået en guitar i hovedet. En guitar i hovedet? Ja. Det er sådan der ud? Ja, altså, jeg ser sådan her ud. Men han havde dele af denne krop også. Eller han havde ud over øjne og hjerne, så han sådan ud, ja. Ja. Men hans krop får jeg så transplanteret. Ja. Du vågner så 4 uger senere efter ulykken. Der slår du øjnene op for første gang igen i din nye krop, kan man sige. Og må du undskylde, jeg lige får det øjeblik, hvor jeg sidder sådan her.
Du bliver lidt rørt? Nej, det er simpelthen åbenbart en norsk tradition en gang imellem at sidde sådan her. Det er noget, kroppen gør, helt uden jeg kan bestemme over den. Du kan ikke helt styre kroppen simpelthen? Nej, det er som om den vejrer torsk eller noget, har jeg læst mig til. Jeg prøver at stride imod. Min hjerne sender signal, lad være med det, men det skal ikke en flyvende fise. Der er nogle gamle vaner. Sådan der, så er den færdig. Okay. Men rent fysisk, hvordan... Der er mange skavanker. Der er mange skavanker? Ja, det må jeg sige. Ja. Han lider kraftigt af fodvorter. Nå, og det har du så overtaget. Ja, det har jeg jo. Ja, ja, er der andre men, eller sådan skavanker, som du har overtaget? Ja, han er impotent. Impotent? Det er selvfølgelig træt i forhold til... Det er selvfølgelig ærgerligt. At jeg tidligere nød en ordentlig god gang samleje. Ja, ja. I ny og næ. Jo. Og for så vidt også at gokke. Ja, det hvis vi skulle behøver sikkert gå den vej. På så meget detaljer måske. Kan du ikke gokke længere så? Jeg sagde, du skulle være stille. Yes. Du skal ikke stille spørgsmål. Nej, men det kan han jo så ikke, siden han er impotent. Men Hvad sker der nu? Hvad sker der, Silvian? Ja, det sker en gang imellem det her. Det er simpelthen, fordi Svend Arne, han arbejdede i en børnehave. Så han lavede ståtrold? Ja, simpelthen. Jamen, Silvian, det var spændende at have dig på besøg. Ja, tak for det. Jeg vil tillade mig at afslutte interviewet her, mens du lavede ståtrold. Ja. Jeg tror, vi snupper et indslag. Er der kommet noget på... Åh, hvad er det på? Nej, der er ikke kommet noget. På efterlysningen? Der er ikke kommet noget. Ja, jeg skal faktisk til at runde af for i aften. Det var rigtig sjovt indslag. Jamen, det var godt. Rigtig sjovt. Er der kommet nogen efterlysninger? Ja, du har jo efterlyst din snørbånd, og faktisk så er der en, der har ringet fra Kolding, som har fundet et par snørbånd. Jeg ved jo ikke, om det er dem. Men hvad farve er de? De er lyserøde. Det kunne godt være dem. Fint. Tak for hjælpen. Det var så lidt. Der er nok noget med at ryge på det første tog derovre. Gør du det? Ja. Ærgerligt. Skud ind til Kolding. Tak for i aften. Vi har ikke mere, men vi er tilbage igen i morgen med mere Angora by Night.